Den, der har været flittig, kan nu hvile et par dage med god samvittighed. Andre kan få en chance til at komme efter, hvad de har forsømt. Jeg vil ikke vide af nogen form for optøjer eller trængsel, der vil blive slået hårdt ned på urostifter. Paranoid to float like an asteroid.